bliver her. På lørdag, der er det et halvt år siden. Jeg ved godt, at Julie ikke lever mere. Jeg er bange for, at I leder efter et lig. Jeg gør ikke. Det er mig, der har haft kontakten til Julies familie fra start af. Det er mig, de har stolet på, når jeg har sagt, at vi nok skulle finde Julie. Alle forsvindingssager helt tilbage til 1980. Natasha Gilholm. Hun var jo psykisk syg. Hun druknede sig. Nej, livet blev aldrig fundet. Hele Danmark har fulgt med i Julies forsvinding. Hvordan tror du ikke, reaktionen den bliver, hvis vi går ud og siger, at hun blev taget af en gerningsmand, der allerede var i gang for 10 år siden? Han går først og fremmest efter deres alder og deres udseende. Han tænder på jagten. Jeg sender dig en lydfil lige om lidt. Det er en pige, der var på vej til Greve Station tidlig i morges. Hun hedder Emma. Hun dukkede aldrig op på sit arbejde. Jeg ved, der må være sket hende noget. Så gerningsmænd af den her type, de slår gerne deres offer ihjel inden for de første timer. Højst efter et par dage. Så Emma Holst kan stadig vælge. Så nu mistænker vi Anders Kjeldsen for 4 drab og 2 kidnappede piger. Louise, for helvede. Jeg har brug for en profiler, der kan se de her mønstre. Jamen, jeg kan ikke få alle dem her til at passe på ham. Jeg kan ikke give op. Hvad hvis det ikke kun er Anders Kjeldsen?